Ja, det er Peter. Ja, goddag Peter. Det er Orla Pavlak fra Parkforvaltningen. Jo. Jeg ringer til dig, fordi vi har været forbi Søndervænget. Det var egentlig i anden anledning, men der kunne jeg se, at du har en fiskedam i din have. Ja. Den skal der være et hegn omkring. Hvorfor skal der det? Det er hensyn til drukne farer. For hvem? For børn. For hvad for nogle børn? Jeg har sgu ikke nogen børn. Nej, men der er dagplejebørn i området. Jamen hallo, dem skal de skulle passe, de damer I ansat til det. Det er jo ikke mig, der skal passe dem. Ah. Det er bare, jeg satte en låg op ude i min have, så ikke de kan komme ind i min have, du. Og der bliver ikke sat mere op. Og det skal, og det kan jeg kræve. Jeg er høj og flot på, at jeg bor på nummer 8 i Søndervænget. Ja, det ved jeg. De damer, der passer dem, skal holde dem hjemme hos dem, hvor de har dem. Ikke hos mig. Nej, men ifølge en 2 år gammel bekendtgørelse. Jamen, I kan stoppe dem skråt op i røven. Hov. Jeg vil skide jer et stykke. Jeg har sat et hegn op frivilligt, for ikke at de skal rende derind. Og der er låg på den anden side, der bliver sat, kan sættes en hængelåg på den låg. Det er det, der bliver sat. Jeg skal sgu ikke til at få ligge. Det er jo ikke en fangeleje, vi bor i. Kan du lige få salontonen på, kammerat? Jamen, enten så lægger du rød på, og så gør jeg farvel. Du forstod måske ikke, hvad jeg sagde. Ja, der er bange. Forstod du, hvad jeg sagde, eller forstod du det ikke? Hvad er dit problem? At jeg bor i nummer 8 på Søndervænge, og der bestemmer jeg. Der bestemmer du ikke. Nå, nu må du høre, jeg gør jo bare mit arbejde. Ja, og det gør jeg også. Jeg har en fiskedam ude i min have, og jeg har sat et hegn op imellem min hus og min hæk færdig, og de har bare blivet ude på gaden. Der skal være et 50 cm hegn. Jeg vil skide, om det skal være 3 meter, der kommer ikke et hegn op om der. Forstod du det, eller forstod du det ikke? Jeg synes, lad os lige tage den stille og roligt. Jamen, jeg gider slet ikke at snakke med dig. Jeg bestemmer på min grund. Det bestemmer I da ikke. Jamen, jeg synes, at jeg har ingen børn. Fatter du det, eller fatter du det bare ikke? Fatter du ikke, at der er en bekendtgørelse, der siger, at jeg kan kræve det? I laver dem kun for, at I skal rende og spilde jeres tid, i stedet for at lave en fornuftig arbejde. Ikke andet. Ved du hvad? Du kan da komme ind og tage mit job, så hvis det er det. Jamen, jeg er godt tilfreds med det job, jeg har. Jeg render ikke at bestemme over andre. Jeg ved da ikke, hvad du bilder dig ind og overfuse mig, bare fordi jeg gør mit arbejde. Hvem hævlen i helvede ringer til mig? Er det ikke dig? Jo, men... Farvel! Hallo? Ja, det er Peter. Ja, goddag Peter. Det er Orla Pavlak. Ja, men jeg har ikke noget at snakke med dig om. Du skal snakke med min kone, som du ringer til. Hvor kan jeg se, at der ligger et brev her? Jeg har talt med din søn. Nej, du har ikke snakket med min søn. Jo, jeg har talt med din søn Martin. Han har bedt mig om at ringe til dig. Nå, hvorfor det? For jeg skulle tage noget gas på dig. Mit navn, det er Palle Bo. Jamen, den er også uden mærke.